Ja, jeg vil gerne lige præsentere vores lille tagpladeanordning her. Hvordan den er bygget op, og hvordan den fungerer. Jeg sidder på et aluminiumstativ her, som holder de to tårne, der er her. De to tårne, det er faktisk de vigtigste. Det er dem, der gør, at tagpladen bliver trukket ned, uden at vi får fat i ostømmeret. Der sidder en trækarm her, som er fjederpåvirket. Det vil sige, der sidder nogle fjeder heroppe, som gør, at den ikke falder ned, når man hiver i den. Lige hen. Der sidder nogle fjeder, som simpelthen gør, at den bliver holdt op. Nede i bunden, der er de lavet lidt kielformet. Det vil sige, de fanger tagpladerne. Og samtidig hiver den nedad. Hver gang der kommer en tagplade, så rykker den lidt ned. Når der kommer en tagplade, så rykker den et tak til ned. Og den bliver holdt op stadigvæk, så ikke at den fanger osttømmeret og nettet. Den bagerste del her, det er en, der gør, at når vi trækker tagpladen hen over åsen, så falder den simpelthen ikke ned. Den bliver holdt op af den tagplade, den lige har forladt. Ja, men som sagt, det vigtigste, det er tårnene. Tårnene, de kan sidde på alt muligt. De kan blive sat fast i andre dele også end sådan en her, men det er simpelthen tårnene, der gør, at vi får tagpladerne ned, uden at få fat i ostømmeret. Så har vi lavet sådan en lille rulle her, som gør, at det er lidt lettere at få hævet ned, så ikke vi skal hive med håndkraft. Den fungerer helt simpelt. Det er en ganske almindelig rør med en snor på. Og 2 håndtag. Men lad os se det i funktion. Kan du rulle den over, Andreas? Du ruller med. Yes. Det er rigtig til, Andreas.